Nu er der 5 skurke tilbage. Skal vi se, om vi kan finde flere spor? Ja, det kan vi da gøre. Hej, jeg hedder Jan, og jeg arbejder som IT-frivillig på Christian Martinus Allé i Lyngby. Hej Maja. Må jeg se, hvad du laver med computeren? Hvad laver vi i dag? Speed! Jeg er herude cirka en gang om måneden i 2 til 3 timer, hvor jeg hjælper beboerne med deres IT-problemer og udfordringer. Jeg er IT-frivillig, fordi at jeg er med til at skabe værdi og glæde hos andre mennesker. For mig er det en stor ting at kunne hjælpe andre med noget så basalt som IT. Måske den der? 1, 2, 3, 4, 5. Jeg tror det er for... Nej, hej. Mit navn det er Trine, og jeg bor på Christian Martinus Allé. Er der nogle ting, som Jan han har hjulpet dig med? Jamen, han har hjulpet mig nogle gange med, når han skal... når han hjælper mig med den der pin-kode til min iPad og sådan noget der. Jeg også skyper, og jeg skyper også altid med Maja og sådan. Og Louise og sådan noget, ikke? Du har haft Jan på besøg i dag. Ja. Hvad er dig, Jan, lavet i dag? Jamen altså, der blev ved med at komme sådan en advarsel på min computer om, at den skal renses. Og det har Jan så hjulpet mig med, så den ikke kommer, når jeg starter min computer. Jamen, jeg kigger lige, hvad det er en fejlbesked, der kommer. Og så kan det være, at det er faktisk noget, du kan gøre, eller så kan jeg måske gøre det. Så vi kigger bare på det. Opdater. Opdater det til den nye advarsel. Det mest overraskende, jeg har prøvet her på Christian Martinus Allé, er, at selv de helt små ting kan skabe stor glæde hos beboerne. Jeg sad, første gang jeg var her på Christian Martinus Allé, der sad jeg sammen med Trine, og vi skulle komme ind på hendes Skype-konto. Da det lykkedes os at komme ind på hendes Skype-konto, skriger hun, hvilket gav mig et chok, men det var et glædeskrig, og det var en forløsning for mig at se en glæde hos en anden person. Prøv at trykke på det blad ved siden af. Prøv at trykke på det blad. Det er heller ikke Danse Stefan. Nej. Ja. Måske er det Hvad med den næste? Rikard Thomsen. Hvad er det betydet for dig, Jan, han er? Jeg synes, det er ret godt og sådan noget. Så... Ja, det er også helt vildt. Fordi han kan godt lide, også nogle gange, når han kan godt lide at være her og sådan noget, ikke? Mit bedste råd til andre, der skal i gang med IT-frivillighed, er at slippe alle fordommene, og så bare prøve det. Du vil ikke fortryde det.